Jeg vil gøre noget for ikke-grupperede og grupperede observationer. Herover har jeg en række observationer omkring højde i klassen. Det her det er de oprindelige observationer, og det vi kalder for de ikke-grupperede. Altså oprindelige. Grupperede observationer. Der taler vi om intervalhyppighed og intervalfrekvens, svarende til, hvor mange observationer, der falder inden for et hvert interval. Vi har f.eks. vores første, som ligger på 160. Ja. 160. 670. 171, 180 og 181, 190. Der har vi 3 observationer, 5 observationer og 2 observationer. Her har vi altså en række grupperede observationer. Okay. Nu vil jeg redegøre for middelværdien, og når man finder middelværdien af et antal, så svarer det til, at man finder gennemsnittet. Jeg har fundet 11 tal herovre for 11 teenager, som får lommepenge hver måned. 2 fik 700, 3 fik 1000 og 6 fik 400 kroner. Når man skal finde middelværdien, så svarer det til, at man finder samlet sum divideret med antallet 11. Det er det, som gør. Og desuden så beskriver man også middelværdien af x og y. Her får vi altså så ca. 618, som så er vores middelværdi. Derudover kan man også finde middelværdien ved hjælp af Inspire. Og det var det. Jeg vil fortælle om vores sumkurve. I en ikke-grupperet datasæt har vi vores observationer hen ad x-aksen og vores konfrekvens op ad y-aksen. Konfrekvensen er altså vores sammenlagte frekvenser. Når vi skal lave selve diagrammet, tager man ud fra en og går sammen i forhold, starter man fra første observation og går op til den første konfrekvens, der er angivet, som f.eks. sidder her og her. Så går du op, og så går du henad for at komme til næste. Så går du lodret, vandret, hen til næste observation, og så lodret op, og så vil du fortsætte, indtil du sidst ender med, at du har en trappelignende figur. Så har vi derimod vores grupperede datasæt. Har vi vores endepunkter, altså har vi f.eks. 0 til 5, 5 til 10 osv., så er det vores 5, 10, altså de højeste tal, længst ud til højre, der er vores endepunkter. Og vores konfrekvens som før, og vores y-akse. Når man skal lave sådan en, indsætter man det, og man får en række punkter, som man forbinder, og grafen kan sidst komme til at se ud som følger. I vores sumkurve kan vi også bruge den til at finde partilsætning. Altså du kan gå ud fra, at hvis vi lader som der står 25, det indsætter vi i vores Inspire-program, og så laver du en streg, hvor der står, og så får du derude første parti. Hvad starter? Vi har startet. Er vi startet? Ja. Okay. Jeg vil også nu snakke om et histogram. Et histogram, det kan vise vores fordeling over datasættet. Altså i dette eksempel har vi noget med noget hastighed og vores antal. Hvis nu vi tager 30 km, så kan vi aflæse, at der har været omkring 20 personer af vores observerede, der har kørt 30 km i timen. Altså det giver os en Det kan altså vise hyppigheden i datasættet. Udover de 2 andre diagramtyper vil vi også komme til på vores boxplot. I et boxplot kan vi bestemme vores partilsæt, altså at vi kan finde Q1, Q2 og Q3, som altså er vores nederkvartil, median og vores øverkvartil. Derudover kan vi også bestemme vores mindste værdi og vores højeste værdi. Boxplot er også beregnet til, at man kan sammenligne andre værdier. Det eneste, du skal bruge, det er, at du skal vide, at du skal have partilsætning for det andet, hvis du ikke har alle oplysningerne.
for konstruktionen af en boksplot. Og som vi havde her fra Stine, så har vi boksplottet her. Vores mindste værdi, så er en streg her, så det er nemmere. Vores mindste værdi er den, der ligger her. Det nedre kvartil er den, vi har her. Den er også kaldet det første kvartil. Og den er faktisk også kaldet 25% kvartil. Så har vi stregen i midten, som er vores median. Som også er kaldet 50% kvartil. Og så har vi vores øvre kvartil. Som også kaldes den tredje kvartil. Og 75% kvartil. Og så sidst men ikke mindst har vi så vores maksimum værdi herude. Et boksplot, det fremstilles altså på den måde, ved at man har de her 5 ting, som ligesom er en 5-punkts opsummering, og så kan fremstille boksplottet. Når man kigger på et boksplot, så kan man ligesom se, om der er en spredning. Det vil sige ligesom den gennemsnitlige afvigelse fra gennemsnittet. Der kan være nogle outliers, som er et punkt, der ligesom ligger langt væk fra resten. Så kan den være højre skæv, hvilket betyder, at medianen den er lavere end middelværdien, og den kan være venstre skæv, hvilket betyder, at medianen er højere end middelværdien. Men det er altså et boksplot, og det kan vi lave nemt ind i en spejre ved at taste en masse kvartiler i. Forskellen, den sætter man så over arealet for diagonalen og ned, og det bliver altid så lige med i Gini-koefficienten. Hvis Gini-koefficienten den er tættere på 0, så vil der være mere lighed, og hvis den er tættere på 1, så vil uligheden være større. Og så har jeg et eksempel her, hvor at arealet fra diagonalen og ned er 500, og arealet fra lorentskål ned er 360. Det man gør, er at kalde dem A1 og A2, så man tager A1 minus A2, så den kommer til at hedde 500 minus 360, som er lige med 150. Og det her, det er så forskellen. Forskellen til 150, den sætter vi så over, som jeg sagde før, over arealet fra diagonalen ned, som vi havde på 500. Og det giver altså så lige med 0,3, hvilket vil sige, at der er rigtig meget lighed, da 0,3 ligger tættere på 0 end på